Du lytter til TechFolk, en podcast om den nysgerrighed, vi mennesker drives af, og som kan opstå på tilfældige tidspunkter i vores liv. I dette afsnit af TechFolk har jeg givet faklen videre til Sofie Bæk, som er projektleder på DTU Skylab. Og lige nu, der har Sofie Bæk kurs mod Thomas Bolander, som er professor på DTU Compute, hvor han forsker i logik og kunstig intelligens. Hans forskning fokuserer primært på de sociale aspekter af kunstig intelligens, altså hvordan vi gør fremtidens computere, smartphones og robotter socialt intelligente, så de måske kan begynde at forstå lidt mere af, hvad vi mennesker tænker. Målet er at kunne lave computere og robotter, som kan interagere socialt og kompetent med mennesker og andre robotter. Thomas? Ja. Nu er jeg kommet ind på, øh, på dit kontor yeah. på DTU, yeah. og øh, det er jo et sådan en relativt øh, rart kontor. Der er plads, det er ikke er gigantisk, der er en, et par bløde lænestole også, som man kan yeah. mærke, at, yeah. at her Så, kan man godt... Som <laughs> vi bruger til tasker. vi bruger tasker, selvfølgelig, og en stor <laughs> tavle med en masse ligninger på, en hjerne og sådan noget. Jeg, jeg, tror, jeg havde tænkt, at der var flere robotter herinde på eller anden Nå ja, men de står over på den anden side. De er jo ja. ja. men du savner dem ikke, når du sidder herinde. Så. Nej, det ikke ah, Okay. Jeg har jo altså, virkelig glædet mig til at høre din historie, fordi du er sådan en, der er rigtig dygtig til at få formidlet, så man kan jo godt finde meget om dig, når mm -hmm. man går i gang med at søge, og du udgiver også bøger og artikler og alt muligt, så, så man får hurtigt sådan en fornemmelse. Men vil du ikke lige fortælle, bare sådan kortfattet, hvad er det, du arbejder med? Øh, jo, altså, jamen, så det er jo kunstig intelligens, øhm, og det er så især sociale aspekter af kunstig intelligens. Så vi mennesker har jo noget social intelligens, og det er noget med evnen til at sætte sig i andre steder, og forholde sig til andre, og forstå, hvad andre tænker eller ønsker. Og ideen er så, at, at altså, hvor meget af det kan vi ligesom få proppet ind i computer og robotter, det er ligesom det, det handler om. Og øh, i virkeligheden så, i min PhD så var det... Øhm, så handler det om det, der hedder introspektion, som er ligesom, at man tænker over sig selv i virkeligheden, og prøver at forstå sig selv og sin egen rolle. Men, men, ideen med det er jo også et eller andet sted, at når man, hvorfor, skulle, hvorfor vil man overhovedet bygge en, en robot, som kan, kan tænke over sin egen rolle? Men det skulle måske være for, for, at den ikke er i vejen for andre, at den ikke ligesom står og blokerer en døråbning, hvor der er nogen, der gerne vil igennem. Så jeg begyndte at tænke mere og mere, at, altså ikke fordi jeg er den eneste, der har tænkt det, men altså at, at, at i virkeligheden, så er det sociale er måske noget mere fundamentalt, end det at reflektere over os selv. Altså at, at, at det der med, at vi til sidst evner ligesom, at se på os selv udefra, altså at det, måske, det er noget, der kommer fra evnen til at, at kunne reflektere over andre mennesker. Altså så vi begynder at kunne reflektere over os selv, som om vi havde været en anden person, ikke? Mm. Altså, og, og det er ligesom det, introspektion er, ikke? Det er på en måde ligesom at se os selv i spejlet, eller tænke over, at, jamen hvad... Hvad, hvad laver jeg her? Ikke? Men det starter jo i virkeligheden med, at vi reflekterer over andre mennesker, og ligesom vi, mm. vi, vi opdager, at der findes nogle andre personer uden for os selv. Altså vi har nogle forældre og sådan noget og finde ud af, om okay, de har så de, de er deres egne individer, og de har deres egne øh, mål og ønsker. Det, fordi det, der er så interessant, det er, jo ikke, det er jo ikke empati, det er jo ikke, fordi man skal gå ind og så føle det samme som den anden, men det er Nej. at kunne sætte sig i en anden sted. Det lader til, at Nogle gange, nogle gange tror, at når jeg, at, at jeg vil give robotter social intelligens, det betyder ligesom, at de skal være socialt intelligente, ligesom mennesker og sådan noget, og det er overhovedet ikke det, jeg ligesom mener, at det er, er nødvendigt. Nej, fordi øh, sådan som jeg har forstået det, så arbejder I her med det symbolske paradigme. Der er ligesom to forskellige paradigmer, og I har det symboliske, og I har jo en, øh, en robot, en pepper-robot, øh, ved jeg, som, mm. øh, som også kommer meget rundt, og øh, som I har programmeret. Øh, er det sådan ligesom dit hovedprojekt? Altså robotten er virkelig en sådan biprodukt et eller andet sted. Øh, så jeg arbejder inden for det der automatiserede planlægning, som handler om at lægge planer, som man skal opnå et eller andet mål, vi skal have en kop kaffe, eller vi skal et eller andet vaske tøj, eller hvad vi nu skal have. Og ideen i automatiseret planlægning, det er så, at computeren eller robotten selv finder ud af, hvordan det problem skal løses. Og man har det for eksempel, altså så Amazons lagerrobotter og satellitsystemer og Mars Rovers og sådan noget, de bruger den slags teknologi. Men, men den teknologi har primært været udviklet til, til systemer, hvor man ikke behøver at forholde sig til andre. Altså hvor man ligesom kan sige, at jeg er ligesom alene i verden. Så, så hvis jeg skal have en kop kaffe, så, ved, så, så er det meget let for mig at lægge en plan, så skal jeg ud af døren og op ad trappen og så videre og trykke på den rigtige knap. Men sådan er virkeligheden jo typisk ikke der og alle mulige andre mennesker, øh, og de andre mennesker kan hjælpe en, eller de kan forhindre en i at, at løse problemerne. Det kan være lige pludselig så øh, eller jeg kan ikke nå knappen eller der er ikke mere kaffe og så skal jeg finde ud af hvem skal jeg spørge om hvor kaffen er eller nogen står i vejen eller, eller nogen spørger om kan du ikke tage en kop kaffe med til mig også eller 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 jeg måske ser nogen på vejen og siger om skal jeg tage, altså har du lyst til også at få en kop kaffe? Så der sker alt muligt socialt, som ligger ud over det her. Og ideen var så ligesom at integrere det i, i det, det, her med at lægge planer, så man, så man, ligesom kan lægge planer, men man kan samtidig også øh, tage højde for andres perspektiv. Og så begyndte jeg at kigge på, øh, på, på nogle af de der kognitive tests, som man har udviklet til børn, for at teste deres evne til at sætte sig i andre steder. Og så tænkte jeg, okay, men kan jeg bruge min teori til ligesom øh, i princippet at kunne lave et system, som så kan bestå de her tests. Og, og det viste jeg, der skrev jeg en artikel, hvor jeg viste at det kunne lade sig gøre. Men altså, det var sådan rent, øh, jeg, jeg gjorde det ikke. Altså, jeg, <laughs> så jeg, jeg, jeg ligesom viste bare, at øh, jeg argumenterede for det, ikke at, at teorien var der, og jeg kunne vise, at når man okay, så burde det gøre sådan og sådan. Ikke? Og så var det, at jeg tænkte om, okay, men det, så, okay, så kunne det være fedt at faktisk bygge den her robot, og faktisk vise, at det virkede, ikke? Fordi jeg har, jeg har set andre, der så har bygget robotter, og som, altså, hvor jeg tænker sådan, okay, så er det heller ikke mere imponerende, men fordi det så var på en robot og sådan noget, ikke? Altså, så, så havde det noget, det havde noget impact, og folk synes det var fedt. Og så var det jo også bare noget med, at at, at, at det... Altså nu jeg er jo, jeg, er jo, også ude og holde foredrag, og nogle gange så skal vi lave forskellige demonstrationer, eller vise noget frem for instituttet, eller et eller andet. Altså det er jo meget fedt at, det er meget fedt at have et eller andet at vise frem. Ikke? Det er ligesom øh, maskinen, der siger pling i Monty Python, at man skal, der skal være et eller andet, ikke? Man, kan, man kan trække frem, når der kommer gæster. Og, øh, fordi du kan også godt trække din artikel frem og smække den på bordet. Det er bare ikke det samme. Nej, lad os få det ned i, noget. Lad os få det ned i nogle computer spiller ud på nogle robotter, og det vil da være mega sejt, og så kan vi se, hvordan det, og det virker i praksis og sådan noget. Ikke? Allerede når jeg ligesom forstår, at det kan lade sig gøre, så det, det er det der, hvor det, ligesom det største sus kommer, eller altså, det, det, det er ligesom, det, den fedeste del af det. Ikke? Man fornemmer potentialet på en anden måde, og, og selvfølgelig gør det også en forskel, at at faktisk at få det afprøvet i virkeligheden, og se, hvordan folk reagerer, og se, hvad det er, der virker og ikke virker. Noget af det, som r 2 som I, I kalder den, ja. øh, den, det ligesom gør for mig, det er for eksempel det der med, at det bliver øh, det bliver så konkret, at min nysgerrighed bliver vagt for ja. vildt mere. Ja. Altså, jeg vil I gerne forstå det. Og så tænker jeg jo selvfølgelig, men... Hvad kan det bruges til? Så det er, jo, det er jo sådan min hjerne, der går i gang ja. med at se alle mulige situationer. Hvor kunne jeg smide den ind, og hvad vil den kunne bidrage med, og hvad, ja. hvad ville potentialet være på sigt? Ja. Så jeg tror bare, at det der med at gøre det konkret for helt almindelige mennesker, som ikke beskæftiger sig med kunstig intelligens til hverdag, ja. så tror jeg bare, at man begynder at se om. også som, som jeg ved, du fortaler for, at vi skal passe på med ikke at få den her moral panic og, og angst omkring, hvad teknologien kommer til at overtage verdensherredømmet osv., ja. at, at det bliver meget mere sådan, at det det, den kan. Ja. Nå, okay, Jamen, så er den jo måske ikke lige ved at overtage alt muligt endnu. Ja, det, du ja. gør det sådan konkret på en måde, som gør, at man har lyst til at engagere sig. Der er nogle ting, som jeg synes er super fede og super spændende, men det er ikke, det er ikke givet, at folk bare automatisk vil synes det samme, med mindre jeg viser, hvorfor, hvorfor de ligesom, burde interessere sig for de ting. Vil du fortælle lidt om din rejse? Vi har flyttet en del rundt omkring. Min far han, øh, kunne godt lide at skifte job hver tredje, fjerde og år, også selvom det betød, at man skulle flytte til en helt andet, andet sted i, i Danmark. Men altså, i forhold til min storebror, så har jeg rimelig privilegeret, at omkring fra fjerde klasse eller sådan noget, så, så, så kunne han så skifte job øh, så tæt på, at, at vi ikke flyttede. Nå, men så jeg var i Vejle, og det var også der, jeg gik i gymnasiet. Og så var jeg meget interesseret i musik og spillede meget. Og det var også ligesom det, jeg tjente penge på. Jeg spillede for nogle teatergrupper og forskellige ting. Så det, det var noget, der fyldte rigtig meget. Og så interesserede jeg mig også for elektronik. Og det er egentlig et godt spørgsmål, hvor det kommer fra. Jeg tror faktisk dybest set, det var fordi, jeg engang var i en legetøjsbutik, hvor de havde sådan noget elektronik du kan huske sådan helt konkret ja, ja. billede af at være ja, ja. stå i en lejser. Prøv lige at fortæl, du kommer ind i en lejser Ja, men altså, jamen det, var sådan, det var jo egentlig sådan et men det altså, jeg har jo været 8 eller 9 eller sådan et eller andet. Ikke? Øh, og, og så var der det der, hvor man ligesom, øh, altså lidt lego-agtigt i virkeligheden, ikke? Men, men op på sådan en, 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 en plade, hvor man, kan, hvor man ligesom sætter de der komponenter ned i nogle huller, og så kan man så bygge ting, hvor der er lamper, der blinker, eller en, en, en radio, eller et eller andet, ikke? Og det var jeg sådan dybt, altså jeg dybt, dyb fascineret af, det der. Det har noget med elektronik at gøre, men det er jo også den der idé om, at, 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 du kan bygge noget meget komplekst op fra nogle ganske få øh, byggesten, ikke? og det gør man jo også i Lego, og som siger, at det gør du også, når du bygger et hus, så har du nogle mursten, og det hus, det kan blive meget komplekst, og det kan have alle mulige forskellige former, ikke? Også i, i, i datalogi og computer og alt sådan noget, ikke? At, at, det handler om det der med at finde ind til nogle grundsten, som, som, man kan stykke sammen på nogle måder, så man kan bygge noget op, som er meget komplekst. Måske gør det, det også, når vi snakker kunstig intelligens, ikke? At, at man prøver ligesom at sige, at intelligens, det er ekstremt komplekst, altså det her med, med tænkning er ekstremt komplekst så kan vi prøve at reducere det ned til nogle byggesten, som ikke nødvendigvis indfanger det hele, men alligevel meget af det. Ikke? Så når jeg snakker om det der med automatiseret planlægning, ideen om, at du kan planlægge dig frem til et mål, så er det jo noget, så er det jo også ideen om at tage intelligens og så sige, når man, okay, der er i hvert fald et aspekt af det, som et intelligent væsen gør, som handler om at evne til at lægge planer, ikke? som handler om evnen til at sige, her er mit mål, her starter jeg, her er de mulige handlinger, nu stykker jeg dem sammen på en måde, så når jeg er frem til målet. Det var lidt et tidsspring, men altså, <laughs> men, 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 der, men, der, er måske noget der, som i, der er måske noget der, altså der er måske sådan en rød tråd igennem min fascination af, af det der med at, øh, i, altså hele den her idé om, at, at selv ting, som er ekstremt komplekse, kan reduceres til nogle kombinationer af nogle relativt simple ting. Altså, det er jo også en dybt fascinerende tanke et eller andet sted. Ikke? Så søger jeg ind på, på DTU som elektroingeniør. Så det er ligesom det, der, det starter med. Hvor gammel, hvor gammel er du der? Der er jeg vel 18. Ja. ja. <laughs> så, fordi det, skulle, det, skulle, det kunne jo ikke gå hurtigt nok, så det, der var jo ikke noget. Jeg skulle jo ikke på sabbatår eller noget. Jeg skulle, nej, men det var også, altså, jeg var meget optaget af jazzmusik, og, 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 og så, så det var sådan ren slaraffenland, og, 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 overhovedet at få lov til at komme til København og gå på jazzklub og sådan noget. Altså, hvad, så, du spiller selv? Ja. Hvad spiller du? Jamen, jeg spiller også jazz. Ja, hvad? hvad... Klaver. Klaver? Ja. Mm. Så øh... ja, så, så... så, så er du 18 i København ja, alene og ja. går på DTU og spiller jazz? Ja, altså jeg tror jo stadigvæk, at det skal handle om elektronik og forstærkere, men, men så på en eller anden måde, så synes jeg lidt, at det at lære om teorien bag var lidt mindre interessant, end det rent faktisk var at sidde og bygge de der forstærkere og så tænker jeg, jeg så kiggede jeg på de der formler, vi skulle bruge, og så der var der sådan nogle mærkelige udtryk, og så tænker jeg, oh, det er okay, det er, det er, lidt, det er lidt vildt. jeg ved, vil hvor de kommer fra? og Så må jeg, jeg må hellere tage nogle flere matematikkurser, fordi så i det mindste så kan jeg forstå det. Og så begynder jeg at tage flere matematikkurser, og så blev jeg meget fascineret af det. Og på et tidspunkt så fik jeg fat i den bog eller jeg fik den bog, der hedder Gølle Travels af Douglas Hofstadter, øh, som jeg blev dybt fascineret af, som altså som påvirkede mig meget, utrolig meget, som handler om kunst og musik og, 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 logik og kunstig intelligens og naturlig intelligens og kognitionsforskning og alt, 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 og det lyder helt skørt, ikke? At, at det giver mening at, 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 at finde sammenhæng mellem alle de ting, men det lykkedes for, for, den gode hofstatter, og, og, og så tænker jeg, okay, det, det, her det er fedt, ikke? Og så begyndte jeg at interessere mig mere for logik, men også mere sådan for, øh, for, for kunstig intelligens, og så er det lidt sådan, så er the rest history mere eller mindre ikke? derfra. Mm. Og jeg mm. har også snakket med Peter Wust, som er, øh, som er, er, hjerneforsker og samtidig øh, ansat på musikkonservatoriet, som er, som er, sådan professionel musiker samtidig med, at han er hjerneforsker. han sagde også det der med matematik, at det er ligesom, han mente, at det var, øh, altså, det var, det var det bedste, man kunne bruge øh, to år af sit liv på, når, når, man, når man var ung. Ikke? Fordi, fordi det er, øh, det, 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 det er en hjernegymnastik. Ikke? Det træner, mm -hmm. så man sige, det kommer et andet på, hvad man skal med sit liv måske. Ja, men det gør det sikkert også. Men, men, men det er ligesom en eller anden form for. Du træner virkelig sådan din abstraktionsevne og øh, øh, din evne til at se sammenhængen. Thomas har ved siden af sine studier på DTU studeret filosofi på Open University for at bedre kunne forstå relevansen af logikken og matematikken i en større sammenhæng. Men det er jo ikke fordi, man umiddelbart tænker, at hvis man studerer herude, at man har sindssygt meget overskudstid. Og du har så valgt at tage ekstra kurser på Universitetet imens. Ja, men... Har du flere timer i døgnet end os andre? Nej, nej, nej. Okay, okay. Ja, nu, altså, nu vil jeg ikke sige, hvor lang tid jeg brugte på at få min kandidatgrad, men altså, jeg brugte noget mere end noget mere tid på det. Okay. Så det var også noget med, hvad jeg tillod mig at gøre. Altså, det var jo før fremdriftsreformer og alt muligt. Jeg var ikke super afhængig af, at jeg skulle blive lynhurtigt færdig. Der var også en af mine, mine professorer, som i øvrigt stadigvæk her er på instituttet, som sagde til mig på et tidspunkt, så sagde han, Thomas, de der de år, man studerer, det er ligesom de bedste år i ens liv. Er du gift egentlig? Mm -hmm. Har du børn? Ja, to. To? Hvor store? 9 og 16. 9. Og oh, der er alligevel et stykke imellem. Ja, jamen vi, <laughs> vi tog lige en pause efter. Nej, det kan <laughs> efter man få lyst til. Ja, ja, det var sådan lidt, uh, <laughs> det var lidt... Det var lidt hårdt, faktisk. Ja, ja. Øh, Nej, men det var, altså, det var, han havde, det var også lidt svært. Altså, han havde et eller andet kulik og sådan noget, ikke? Altså, så det, der, der var nogle ting, som gjorde, at det, vi, altså, vores... Øh, hvad hedder hun? Øh, sådan en... Øh, øh, ja, synes også, at vi var sådan... Vi var ualmindelige... Øh, hvad hedder det sådan? Presset. Ud, udsat eller <laughs> ja, presset. Så, ja, okay. Øh, så, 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 så ja, og så... Jeg tror heller ikke, vi var sådan... Så var vi heller ikke helt sikre på, om vi så skulle have To. Men det var, det var sådan... Øh, det, det, var, det var sgu lidt hårdt, ikke? Og, og, så, øh, ja, og, så, var der en lang pause. Så, så jeg ville hellere fordybe mig, og øh, hvis jeg havde råd til det, så jeg satte simpelthen bare tempoet ned på min, øh, min DTU-kurser, og så, så begyndte jeg også sammen med nogle andre, jo, nogle af dem er så også, også senere blevet ansat herude, så begyndte vi ligesom at lave sådan nogle seminargrupper, og vi var interesseret i nogle ting, der ligesom gik ud over det pensum, der blev undervist i på DTU, og, og, så, og, så, begyndte vi sådan at forelæse for hinanden, og det er super nørdet, når man tænker tilbage på det, ikke? Men, men, man kan jo også godt se, at det har haft en effekt, ikke? fordi altså, dem, som var med til det dengang, er jo alle sammen noget, noget ret langt. Ikke? Altså, og, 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 det var jo det var udelukkende interesse. Og så følte vi os lidt som sådan nogle pionerer, og nu skulle vi forstå det her. Altså, det er ligesom at komme et eller andet meget dybt ned i junglen, hvor der er ganske få mennesker, der har været før. Ikke? Og det er klart, det giver noget energi at, at føle, at man er i den situation. Nu sidder du jo her, kan man sige, og øh, altså, du underviser jo, og forsker, men hvordan ved du, at du bliver ved med at bevæge dig fremad og får den viden, du skal i forhold til at, at udvikle dig og være med på okay. på det nye og kunne ja. undervise i det, der er relevant? Og... Det kræver, at man ligesom har et internationalt netværk og sådan noget, ikke? Og, og øh, jeg, jeg synes, der, kom, der kommer rigtig meget ud af at tage på konferencer. Øh, især sådan de store konferencer inden for kunstig intelligens, hvor, man, øh, hvor de er meget gode til at vælge nogle, nogle gode folk til at Øh, give inviteret øh, hvad hedder det, foredrag. Ikke? Mm. Der kigger man også netop meget på, jamen, hvad er, hvad, altså, hvor er trenden, hvad, hvor tingene er på vej hen, og hvad er det, der sker. Og et godt foredrag af en god formidler kan jo være ekstremt, øh, altså kan give ekstremt meget, ikke? Altså, som, som kan være svært at få faktisk ved at, at sidde og skulle læse artikler, fordi kan man nu finde de rigtige artikler, og så er det måske lidt for teknisk i forhold til, altså det, man kan bruge for lang tid på, at øh, skulle forstå noget på et dybere teknisk niveau, end det egentlig er nødvendigt. Fordi hvis ikke det ens er ens eget område, er det ikke sikkert, det er nødvendigt at mm. kunne forstå det på det, på det detaljeringsniveau. Øh, Når jeg sidder og kigger på det, der kommer ud, så kigger jeg jo netop mere generelt. Så kigger jeg på, hvad for noget deep tech er der på vej frem? Øh, hvad sker der øh, med kunstig intelligens osv.? Så, så er det jo mere med henblik på, øh, altså, hvordan kan vi bruge det? Hvad gør virksomhederne for ligesom at, at tage det ind og bruge det i deres produktioner eller i deres produkter? Øh, og, og måske også lidt den her øh, angst i virkeligheden en lille bit smule. Ikke? Fordi nu kan man for eksempel se i USA, der bliver der lavet alle mulige artikler, hvor de skriver at omkring 47% af, af de folk, der er i arbejde lige nu, de mister deres job til robotter inden for en 10-årig periode eller hvor meget det er. Så tænker man, okay... Øh, hvad, sk hvad sker der så med de mennesker, der mister deres job? Eller lad os bare tage sådan en som mig. Jeg bruger måske 20-25% af min tid på at researche eller øh, administrere eller et eller andet. Det er måske nogle af de ting, der kan automatiseres, øh, eller at en robot kan, kan gøre for mig. Øh, så enten skal min arbejdsgiver jo så sige, okay, de 25% skal du bruge herover i stedet for. Mm. eller så skulle han sige kunne sige, øh, de 25 procent holder du fri, ja. og bruger på andre ting, som for eksempel din familie, eller fritidsinteresser, eller motion, eller et eller andet, som måske vil være sundere for os som mm -hmm. mennesker. Mm -hmm. øh, men skal jeg så lønnes for de 25 procent, hvor jeg laver noget, som ikke er arbejdsrelateret? Eller skal jeg til at gå ned i løn, øh, så jeg ikke kan opretholde de livsvilkår, jeg har? Altså, det er jo bare nogle af de bekymringer, ja, som jeg tror, rigtig mange mennesker ja. har. Men det er jo klart, og, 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 men, men men det er jo ikke ligesom i, i princippet er det jo ikke helt nyt altså det kan godt være at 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 omfanget af den problemstilling øh, vokser ikke men, men det har noget med det har noget med fordeling og lighed versus ulighed at, at gøre og, og teknologi det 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 gør ligesom at vi øger produktiviteten per per, arbejdstime. Øh, og det, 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 kan du næsten sige om al teknologi, ikke? At, at, det det, det gør. Og, og, hvis du øger produktiviteten per, per arbejdstime, så betyder det jo så enten, at vi, øh, vi samlet set skal arbejde færre, altså kan arbejde færre timer, eller at vi øger ligesom, øh, hvad hedder det velfærd? Ikke? Altså, at, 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 at så, så vil vi også mere, så vil vi producere mere, så vil vi spise mere, eller ja, bedre, mix, eller mix, have, mix, mix, have, mix. have bedre huse, eller større huse, mm -hmm. eller et eller andet, ikke? Og typisk så sker der jo begge dele, måske. Og det, altså historisk set, hvis du kigger på en rimelig lang bane, så har du sket begge dele, ikke? at vi, vi både arbejder mindre, og at vi har øh, generelt set har øget vores velfærd. Men, men der er så noget omkring fordelingen <laughs> af, af midlerne, ikke? Fordi, fordi det er klart, at. Øh, at der, det er måske ikke alle der kan der kan finde ud af at udnytte teknologi så det er ikke alle der kan udvikle robotter det er ikke alle der kan være en tech gigant øh, og, øh, og der kan man sige jo mere avanceret teknologien er jo, øh, jo mere ekspertise kan det kræve eller jo større kan det kræve at den, den, den virksomhed er der, der laver det og og derfor så bliver risikoen for at at øh, hvad hedder det gevinsten bliver placeret på ganske få hænder, den den bliver bare større og større. Ja. Så det er få der og, lukrerer på øh, ja. fremgangen. Ja. Og, det, og, det, og, det, og, det, og det, det er så et problem vi skal vi skal løse og og det og det er også et problem som at der er en vis sådan politisk observans for det, men man måske øh, burde der lige måske burde man være lidt mere opmærksom på det. Ja, fordi jeg tænker, nu, nu kigger vi på nogle af de tech giganter, der ligesom er førende inden for det. Ja. Øh, de har jo efterhånden så meget magt, så de kan styre, hvad regeringerne skal gøre. Ja, og, de, og, ja, og, de, og altså, det synes jeg jo så personligt, nu er jeg jo ikke politiker, så skal jeg passe på, ikke? Men, altså, men, <laughs> men, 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 men det synes jeg jo personligt er et problem. Altså, altså, ja. Jeg kan huske på et tidspunkt, jeg læste, jeg tror, jeg tror det var Google, der, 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 det er den virksomhed i verden, der bruger flest penge på, på lobbyister. Ikke? Øh, og det er der jo en grund til. Øh, og, og der synes jeg, at, at regeringer burde måske være sådan lidt mere faste, og, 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 og også passe på, på, ikke at falde på halen over alt det her. Altså, jeg forstår heller ikke sådan, at, at hvis Facebook øh, tænker, at de vil lægge datacenter i, øh, i et eller andet, <laughs> en eller anden kommune i Jylland, så, så er alle de lokalpolitikere, de siger åh, hvor er det fantastisk, og hvor er det dejligt for os, og sådan noget, ikke? Og, og man glemmer lige at tænke på, jamen, der, altså, Hvorfor? typisk vil der ikke være nogen arbejdspladser i det, ja. øhm, og det er dårligt for Danmarks CO2-regnskab, og, øh, og, og hvor gode er det så lige, at de der Facebook er, og sådan noget, og er der ikke lige også nogle problemer, altså, vi bliver også mere og mere opmærksom på bagsiden af, mm. af, af, af noget af det her øh, teknologi. Men et eller andet sted er det så måske heller ikke så meget anderledes end anden teknologi, fordi det har næsten altid været sådan, at, at der kommer noget teknologi, og så finder man ud af, at der er et eller andet problem, ikke? Så når hov, biler, de kan køre ind i folk, og så kan folk dø eller et eller andet, ikke? Folk kan blive syge, hvis man udleder kemikalier i, øh, i, i, i den nærliggende flod. Ja. eller Så et eller på andet, ikke? trods af kompleksiteten, der ligger i for eksempel kunstig intelligens i forhold til noget af det, som er sådan mere forståeligt hverdagsagtigt, øh, så mener du det i virkeligheden er meget det samme. Det er den her moral panic, øh, altså den her øh, teknologiforskrækkelse, som, som altid strømmer, uanset om det er tv, der bliver introduceret, eller hvad det er. Nej, men jeg tror, jeg mere, jeg, nej, jeg tror, jeg mere mener, at, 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 at der, altså, når der kommer noget teknologi, så, så er det ikke altid, man med det samme forstår, hvad, hvad bagsiden af medaljen er. Og det tager nogle gange noget tid. Og, øh, og der er altid nogen, som er meget hurtigere til, til at introducere noget ny teknologi, fordi det er klart, at det giver en, en, en kommersiel fordel, hvis man er hurtigt ude. Men, hvordan, altså, men en af konsekvenserne er at være hurtig, det er, at man ikke når at tænke sig om. Altså, så der, der, er jo en dynamik der, mm. altså, som er svært at gøre noget ved. Altså også med føreløse biler. som siger hvorfor, hvorfor venter man ikke til at, med at sende føreløse biler på gaden, til at man er 100% sikker på, at de ikke kan slå folk ihjel? Man vil også gerne ud og høste erfaringer, så, der, så man er også sådan lidt, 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 bundet af det der. Ikke? At, at, at hvis du siger, når, hvis du, hvis du så kun eksperimenterer i... I et lukket miljø, så får du måske heller ikke de erfaringer. Så der er sådan nogle meget komplekse dynamikker men det er, men der er også et kæmpe behov for, for altså der, der er et kæmpe behov for dem der der skubber til udviklingen og dem der sådan gerne vil ud med det. Men der, men der er også behov for dem der siger sådan hey på mm. og og hvad, hvad gør vi nu her og sådan noget ikke? Og, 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 Fordi man selvfølgelig er der behov for de folk der, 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 der gerne vil lave ny teknologi og som gerne vil ud over stepperne så hurtigt som muligt. Men der er jo også behov for de andre som siger Hov, vent, lidt, altså nu går det for stærkt, ikke? Mm. Øh, og, og den, den dynamik øh, har hele tiden været der, men det, men det er meget farligt, hvis den ene pludselig bliver enormt stækket. Altså det er meget farligt, hvis, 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 hvis tech giganterne pludselig har så meget magt og, og kan gøre deres synspunkter så, så, så gældende. Og så, altså de kan overvise politikerne om, at, at de ikke skal reguleres, for eksempel overhovedet ikke? Men hvis vi kan løse det der ulighedsproblem mm -hmm. fornuftigt, ja. så burde så burde teknologi jo være en fordel, fordi det øger produktiviteten per arbejdstime. Ikke? Og, og en anden ting omkring det der med arbejdsløshed, som du snakker om. Ikke? Fordi en, en analogi er jo det at sige, hvis du går 200 år tilbage, og så siger folk der på det tidspunkt, de skulle, de, de skulle prøve at tænke over, hvad sker der, hvis vi lader teknologien øh, løbe, og så kigger vi 200 år fremover. Så vil de også på det tidspunkt have sagt, hold op, vi bliver alle sammen arbejdsløse. Altså, hvad skal vi overhovedet lave? Fordi hvis vi, har, hvis vi så har biler at køre rundt i, og vi har øh, kraner, som bygger huse og sådan noget, hvad pokker skal folk dog øh, gribe det i? Ja, vi bliver alle sammen arbejdsløse. Mm. Ja, ja, det er rigtigt. Hvis man, hvis man havde forestillet sig, at vi skulle bevare det niveau af alting, som vi havde for 200 år siden i dag, så var det, så behøvede vi ikke at lave noget særligt. Men, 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 men sagen er, at vores ambitionsniveau vokser selvfølgelig med vores med rækkevidden af det, vi kan. At når, man, når vi kan mere, så vil vi også have mere. Thomas, ja. tak for din tid. Det har været <laughs> utroligt spændende, mange, ja. og mange forskellige retninger, vi ja, fik videre os i. Tak skal du have. Selv tak. er skabt af Center for Livslang Læring på DTU og finansieret med hjælp fra Tormønstreds Fond. Denne gang var TechFolk sat sammen og fortalt af Sofie Bæk. Følg os på LinkedIn og lyt med, når vi går på jagt efter flere mennesker, der kan inspirere os til at lære noget nyt. For som du ved, så er det aldrig for sent at lære noget nyt. Og hvis du kan lide det, du har hørt, så anbefaler os endelig videre.